dag, det er Anders. Anders, du sidder og spiller Wordfeud, ja. Og hvordan går det? Lige nu går det, altså jeg vil sige, at jeg har en langsigtet plan, som jeg regner med kommer til at gøre opfyldelse. Kan du lige vise os, hvad det er, du har arbejdet med i forhold til Jesper Benke, som efter sigende skulle være ret skrab? I forhold til Jesper Benke, der har jeg at arbejde med. Der har jeg 3 E'er. Kan vi få et skærmshot her? Ja, det kan vi godt. Jeg skal bare lige finde ham. Ja. Der kommer der. Og det er jo naturligvis på spansk. Ja, det er klart. Og der er lidt E'er og lidt A'er der, ja. Og et enkelt I også, ja, som jeg tænkte mig at skulle vende balancen. Ja. Et I til 1 point. Jamen, der går rygter om, at Jesper han er rimelig skrab. Hvad kan du sige? Hvad har du sige til det? Jeg vil sige, at Jesper er meget heldig. Han er meget heldig. Det tror jeg faktisk, du har ret i. Ja. Så det vi konkluderer, det er, at han egentlig ikke har nogen egentlige kundskaber, men er ret heldig. Det skal jeg ikke kunne udtale mig om, men held det har han i hvert fald masser af. Så skal jeg lige hurtigt have en kommentar. Kyle Mortensen og Josefine Torej, de spiller også det der spil, men de skulle ikke være specielt gode, har jeg hørt. Nej, altså de har jo en masse programmer til at hjælpe dem. Nå, de har downloadet nogle apps der? Ja. Okay. Jamen, det siger jo det hele. Og hyret konsulentbistand. Ja. Og du har kun... Har jeg hørt. Ja. Altså, men okay. Som, når man, altså, der er jo ikke, som regel er der jo ikke røg uden en ildebrand, som man siger. Nej. Og du bruger jo, ved jeg, mere sådan naturlige hjælpemidler end hjælpeabe. Jeg bruger en hjælpeabe, ja. Og det er vigtigt. Jamen, tak for det, Anders. Tak.